Janne Grene, I vinder 32-30 i Sparekassen Danmark Arena. Jeg synes jo, I var en lille smule nede i sækken, men så tog I en timeout. Og hvad skete der så? Jamen, jeg synes også, vi var helt nede i sækken. Jeg troede næsten, vi havde tabt kampen der, men jeg ved ikke rigtig, hvad der sker. Vi får en lille smule hul på det igen angrebsmæssigt. Stjæler et par bolde i forsvaret og får nogle nemme scoringer. Og det kan nogle gange lige give det der drive, som vi havde brug for på det tidspunkt. Hvad får I at vide i den timeout? Fordi det virker som om, I finder nogle løsninger, både forsvars- og angrebsmæssigt. Jamen, nu var jeg ikke inden timeouten. Jeg stod og snakkede med min målmandstræner, men jeg synes egentlig også, at vi fandt løsninger før. Niklas han tog bare bolden i 10 minutter, hvor han lukkede fuldstændig af, og så trak Aalborg fra. Og så fik vi en lille smule hul på ham, og fik som sagt også de der nemme mål, hvor de spillede uden målmand. Så det var ligesom det, der var afgørende for os, synes jeg. Og du gør det også svært i dag for din gamle klub? Jamen, jeg synes, det gik okay. Der var et par stykker mere, jeg godt ville have fat i, men sådan er det. Det er fedt at komme og spille her. Der er en fantastisk stemning. Sjovt at komme til Danmark, og især til Aalborg, det kan jeg godt lide. Og igen, det minder måske lidt om den kamp nede i Paris faktisk, hvor Aalborg også lå til måske at kunne tage en sejr. Så laver de nogle fejl til sidst, og så vinder I kampen og vinder. Sådan bliver det også i dag. Ja, de minder måske lidt, men jeg synes, vi var lidt mere i kontrol i Paris end i dag. I dag synes jeg, vi halter en lille smule bagefter det meste af tiden, indtil de sidste 10 minutter, hvor jeg synes, vi kommer med en fantastisk energi, som jeg ikke helt ved, hvor vi fik fra, men vi fik den, og det er det vigtigste. Ja, fordi da der bliver scoret til 28-24 herude, der er hele hallen op og kører, så der skal noget vilje og moral til at komme tilbage. Jamen, det er også det, vi er så stolte af. Vi har haft nogle hårde nederlag i Champions League, hvor vi har mistet grebet om kampen i anden halvleg, og det er klart, det sidder også lidt i baghovedet, så derfor så er det ekstra rart, når man har sådan en kamp som i dag, hvor vi så får vendt kampen igen, så det var fedt. Og en vanvittig vigtig sejr for jer, fordi Zagreb slår Pellis, og har I tabt den her, så er I altså overvinder på den der 7. plads. Det er sjældent, det sker for Paris. Ja, men jeg synes også, det er en sindssyg gruppe, må jeg sige. Der bliver godt nok taget point alle steder. Men det er klart, for moralen er det rart at se, at man ikke ligger under stregen. Det synes jeg er dejligt. Og hvis vi kan spille sådan her, så skal det også nok gå det hele, men det er udfordringen. Og så skal du have spørgsmålet, hvem sætter sig på de 2 øverste pladser i puljen? Jamen, det gør Paris, og så må Aalborg godt få den anden, hvis de vil det. Tak skal du have. Tillykke med sejren. Tak skal du have.